Are you ready to go on a journey? Travels, charity, road tripping, crazy cars and crazy people, clubbing and DJ shows. Lean back and enjoy. Just remember to subscribe and share. Welcome to Team Loud and Proud Vlogs. Jamen, godmorgen. Så er vi lige landet fra vores roadtrip ned i Tyrkiet. Det gjorde vi sent i går aftes. Nu har vi sovet cirka, ja det ved jeg sgu ikke, 8 timer. Og så fandt vi sgu på mig og Bornholm. Han går der. Morgen. At The Double Peace, de skulle fandme ud og lave den lækker til jer. Så der er vi på vej nu. Over i messecenteret, der er stumpmarkedet. Fredericia, Dronning Margrethe-hallerne. Og vi er allerede blevet genkendt. Det er frygteligt. Så, men nu skal vi da se, hvad der sker derinde. Og nu, som jeg har nævnt et par gange, så søger jeg en Chevrolet Blazer. Og den har jeg faktisk tænkt mig lige at spørge lidt rundt om nogen, der kender nogen, der har noget eller et eller andet. Vi skal jo finde, se om vi kan stampe en op af jorden. Hvis I bare følger med, og det gør hey, for I har ikke nogen andre valg, så ser vi sgu derinde. Og der er nogle lækre saver. Og med god chance for at blive kørt ned her, så vender jeg lige kameraet. Som I kan se, er der rigeligt masser af gamle biler, masser af gamle stumper. Og vi er her, vi var bare stadig åbnet, og der er del nede med mange mennesker. Det er helt vanvittigt. Det er et tilløbsstykke. Jeg tror også, det har ikke været afholdt i 2 år, det her på grund af corona. Corona har ødelagt mange gode ting, eller i hvert fald stoppet mange gode ting. Nu er det tilbage, og det er en sand fornøjelse faktisk at se glade mennesker og bilentusiaster. Gå og slude med hinanden. Det er noget, der kan bruges til noget. Nu har jeg aldrig været meget for offentlig transport generelt, fordi jeg har haft bil, siden jeg var 18 nærmest. Men skulle jeg udkøre en bus, så den, der står bag ved mig, det var altså det ville være et godt bud. Den er sat med fræk, og den er også gammel selvfølgelig. Den her bus, ligesom den MG, jeg viste jer tidligere på videoen, den her bus er også med træramme, så den ruster i hvert fald ikke. Den rådner, det kan den til gengæld. Og det, der er værd at lægge mærke til her, det er, at der er ikke tænkt ret meget på sikkerheden. Nul sikkerhedsseler, ingen airbags. Ja, der er jo dårlig nok en radio. Der skal jo selv sidde og trumme rytmen, tror jeg. Hvis jeg nogensinde skal have en på Maxi, så holder den lige her bagved. Så slet ikke tænke på, hvad prisen er. Den er i hvert fald badass. Lige så fed som min Harley er ved at bygge. Vi er nysgerrige. We'll be right back.
ohøj derude. Så er vi røget i den store hal, og ja, har kræftet med også mange mennesker. Også for mange, til man næsten kan filme noget her, men vi gør sgu da et forsøg alligevel. Ja, indtil videre har jeg faktisk ikke mødt nogen, jeg kender overhovedet, og det er lidt imponerende, udover egentlig lige at hilse på kort, jeg engang for 10 år siden solgte noget til for en amerikanerbil, men det er vist det, vi kan prale med. Men det er godt besøgt i hvert fald, det må man sige. Ja, og så har vi lige hørt, at vores udsendte medarbejder Andreas er på vej. Så nu skifter The Double B's til Team Bab. Team Bab, de rykker også. Andreas, han har bare ikke noget kamera med, men han har taget det med selv, så det bliver stadig kun på det her GoPro. Vi har også glemt visitkort. Det bliver værre og værre. Det bliver en rigtig dårlig reklame, det her. Og bag mig, der holder så det, vi kalder en Yellow Lobster. En Hummer. En bil, som man har samlet inspiration til. Samme sted som Volvo har samlet inspiration til deres Volvo 200-serie. Altså hos Lego. De er i hvert fald firkantede. Ja, det er sgu ikke rigtigt, man kan lide dem eller ej. Jeg synes ikke, de er så fede. Men de er i hvert fald store. Det må man sige. Lige bag mig, der står en af 80'ernes mest ikonede biler. Kid. Og oh, nej, det er ikke ham rapperen Kid, der rapper om, jeg har lavet damer. Det er ham her, Kid. Det er fandme genialt. Og der er fandme ikke noget med det, der er sgu en til. Man tror, det er løgn. Det er satan porno. Tre på strive, det ser man fandme ikke så tit, du. Nå, ja, helvede. Sådan gal igen. Det er jo vanvittigt. Endelig, endelig løste at finde bil. Der matcher længden på min pick eller min potensforlænger, så skal man have sådan en her. Der er der sindssygt, den er lang, mand. Jeg er sikker på, at karamelstangen Lange Jan har taget navn efter den her. Den er stor. Man kan faktisk ikke se inden, når man står oppe i front. Det er jo helt sygt, jo. Vanvittig lang vogn. Nå, om vi leder efter noget, der hedder Old School Auto. Der skal vi lige over have en interview eller en lille sludder med ejeren. Old School Auto, det har jeg i hvert fald planlagt og arrangeret og snakket med ham om. Så det eneste problem med det her, med det interview, det er, vi kan ikke finde Old School Auto. It's all fucked up, men jeg tror faktisk, det er lige derovre. Så nu har vi fundet det, mens jeg går og snakker med jer, så svært var det heller ikke. Og så må vi se, der er en, der har taget røven på Ronald McDonald herovre. Han er i hvert fald blevet munke i skideren, kan jeg love for. Og det er i hvert fald skud ud til Old School Auto. Han fikser alt på din gamle veteranbil, det kan jeg love dig for. Han er her ikke lige nu, så vi kan ikke interviewe ham, men vi vil gerne gøre et reklame for ham i hvert fald. Det vil vi gerne. Ohøj derude, så var vi lige så heldige at blive inviteret på kaffe og sodavand på Old School stand. Og fik en sludder fra en sladder, og jeg har selvfølgelig lovet at interviewe Brian, og det holder jeg selvfølgelig. Men lige nu sidder jeg faktisk lige sludder med en, der kan hjælpe mig med at måske at få en amerikanerbil hjem fra USA, som jeg har nævnt nogle gange. Og så håber vi, det lykkes. Jeg har jo krav. Så skal vi lige ud og filme noget mere bagefter, og så skal vi ud og hente de der fordømte visitkort, vi har glemt ud i bilen, så nu skal vi lige igennem hele møllen en gang til. Men det skal nok lykkes at få smurt folk ind i visitkort, og Andreas er stadig ikke kommet. Altså, vi må konstatere, at Fynborg, de kører som snegle. De kører faktisk så langsomt, så de på tidspunkt bliver overhalet af mos, der groede i vejkanten. Så vi må se om en over for Andreas at se, fordi det er sgu efterhånden ved at være lidt træls med ham. Ham kan vi heller ikke lide alligevel, så han kan bare blive væk.
Man siger, the early bird gets the worm. Og i det her tilfælde, jeg vil sige, de hurtige skal ikke holde i kø helt til den anden ende. Det er fucking nederen. De holder kraftedme i kø, du. Hele vejen ned til den anden ende. I biler bare. Jamen, det er da også dejligt, for der er plads til sindssygt mange mennesker derinde stadigvæk. Det er jeg sikker på. Not. Det er svært. Det er virkelig svært at lave B-rulle i dag, men vi gør et forsøg igen. Jeg tror, vi lader Andreas gå rundt og filme, når han kommer. Han skal også føle sig velkommen. Og det, der sker lige nu, det er, at vi faktisk har forlagt, måske glemt. Vi har forlagt Volvoen. Vi kan ikke huske, hvor vi parkerede den henne. Og ja, så skulle man nok lige kigge på, hvilke bogstaver man har parkeret under. Der er jo sådan smarte tal, som sådan noget B3 for eksempel. Jeg tror, det er noget. Nå, vi går den anden vej. Ja, den er jo ikke så svær at kende, når først vi får øje på den. Nej. Men der holder der også kun lige 5 campingbusser og to campingvogne og kokblokker fra min bil, så jeg kan se den. Ja, men vi vender tilbage, når vi har fundet bilen. Det kan nok hurtigt tage en 5-10 minutter. Det er jo håbløst, når jeg kunne, som man parkerede. Åh, helvede altså. Alt er godt. Vi har fundet Volvoen. Det tog 5 minutter. Vi var gået for langt op. Og er narret selv, så tog den holdt længere op. Vi holdt længere væk. Hold her. Nu er vi så blevet skarpladt med visitkort. Og så spottede vi lige på lækker biler udenfor, vi lige vil have med. Beautiful Lifestyle har også italiensk hest. Jeg tænker, at vi måske også skal have italiensk hest. Sådan en Fiat, jeg ved ikke engang, hvad det er for model. Fiat sportsvogn. I orange ville den gøre det rigtig godt, det er jeg sikker på. Og nogle lækker fælge. Fiat Super Legend, kan vi kalde den. Den er sprød. Og lige om lidt, så skal I se Holmen tage tyren ved hornene og tvinge den her bil i knæ. Go Holm, go. Holm har givet op. Ja, det, jeg gider ikke engang prøve. Det har været for hårdt at være på road trip, så det droppede vi. Det er the real competition to beautiful lifestyle. Vi gider ikke det orange pas. Vi går i påskegul mode. Og det er også the Italian Stallion. Den er fandme fed. Glem alt om Lamborghini og Ferrari. Næh du, den her. Den kan noget. Enten så er man til gule biler, og så er man ikke til gule biler. Nogle biler kan så godt bære det, og andre biler de slipper sgu ikke så godt fra det. Kan man sige. Det er op til en selv individuel mening, når man har lyst til. Skriv i kommentarfeltet, om du er til gule biler eller ikke til gule biler, når den her vlog kommer ud. Det må jeg meget gerne. Så vil vi faktisk bevæge os indenfor igen, fordi mine ører de begynder at blive rigtig frosne, kan jeg mærke. Og røde. Det kan I ikke se. Jeg har solen i øjnene. Og nu er vi nået på det punkt på turen, hvor The Double Bees er blevet sultne, og Team A-hold, han står længere nede i hjørnet. Vi skal finde Andreas, og så skal vi sgu have noget at spise, fordi at, nu er det nu. Vi kan ikke leve af ingenting, jo. Ja, det er lige før maveskin kommer mod rygsøjlen. Ja. Klokken er nu næsten 1,
langt over frokosttid. Ja, vi One ugly motherfucker. Det er som at finde Holger, men så fandt vi Andreas. Han er ikke meget kønnere. Hvad så? Jeg står lige og roder noget gammel over. Ikke meget. Hun gør. Er der pynt til stuen, eller hvad? Nej, jeg har en Marina. Hvad er det, en Opel? Nej, det er Moise. Moise Marina. Nå, jamen er der noget, vi kan bruge? Sådan en skønfuld trailer med gammel lort, der er ikke noget bedre. Alright, det er bare gammel lort. Det skulle lige være, men det skulle lige være at køre det ved genbrugspladsen og sådan. Det her, det er kreds. Hvad er det? Ja, det er god. Ungelige patter. Så hold på den guld, sat ned med. Og der har vi så ikke alligevel. Så der mangler der meget af det røde. Det er som at finde en patter, mange brystvorten. Det er lort. Det er helt helvede til. Det er også noget skidt. Nå. Men er du millionær, Andreas? Nej, det er derfor, jeg siger, at det er godt, at jeg ikke er millionær. For så var jeg ikke millionær efter i dag. Nå, men nu slutter rundturen for i dag, tror jeg. Vi har været rundt og se alle fire haller, og vi slutter hos Old School Auto. Og ja, Brian han laver amerikanerbiler, renoverer motorer og forskellige sager. Har faktisk også lavet en af mine for 10 år tilbage. Super dygtig. Så vi filmer lige Brians kontaktinfo, og så kan I kontakte ham, hvis I har noget old school kanergryd, eller noget andet, noget I kunne tænke jer at få fikset. Så ring til Brian, han er fornuftig at snakke med. Skide sød, hjælper altid gerne. Nej. Så kan vi ikke altid sige så meget mere om det, end ja, hiv fat i Brian. Han kan have sit pis. Og han står lige her. Og så er de skide bavianer fra Loud & Proud, de har selvfølgelig også stjålet reklameplads igen. For helvede. Efter et forgæves forsøg på at få noget at spise ind i hallen, hvor køerne var så lange som jeg ved ikke hvad, så besluttede Team Bab at smutte ud i byen og få noget at spise derindfra, og vi har egentlig også filmet det, vi skal. Synes vi selv i hvert fald, så må vi se, om Martin er enig. Men i hvert fald sultne, så går vi på den pizzeria, Leos Pizzeria i Fredericia, og vi er jo på gyngende grund, for vi ved jo ikke skid om det, men vi satser på, at det bliver pis godt. Jeg er i hvert fald sulten af helvede til, så ses på grillen! We are team loud and proud. Loud and proud.